Jeg skal lige have min handske. Det var nok afgivet for vildt, hvis jeg... Altså, jeg er klar med den her kamera, ja. Ja. Jeg er i gang! Det svære sted, det er helt derovre. Kan du prøve lige en råb, at I ikke må gå ned på taget? I må ikke gå ned på taget! Råb, lad nu den. Du er frem til huset, bror. Frem til huset, frem, spurt, spurt. Spurt, spurt. Tror jeg. Fuck, man, du er tæt på. Hvor sæt den? Du er varm. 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 Er I døde? Hvordan kan du stille den ind i træet? Hva? Har du stoppet den? Nej. Pause. Kom igen. Nej. Ja? Jo. Et respawn. Ja. Det pisse godt der. Ah, for helvede, mand! Pis! Hvad? Jeg bliver ramt i hovedet. Hvad?
gas. Luk gas. Det er tasten. Hvor er gassen? Har du pauset?